Ja, war ich traurig zu denken. Natürlich, aber denk daran. Das ist natürlich. Du spürst dich aus. Ja, ja. Nee, schon. Wir werden wir jetzt folgen mit der Sammelnöhe. Braucht ihr den Grund? Mal mehr. Ja. Der fanden der vejen, når hun kommer. Jamen, det er sjældent, de løber direkte ind i, så det her kan jeg ikke huske, de gør, men når de kommer dem horn, så skal man altså fjerne sig. Fordi, ja. Det kan jeg godt gøre ondt. Måske bare, hvis de træder ind over tæerne, altså. Jamen, der har vi jo sikkerhedsko på. Ja. Det er med det der, når de slår med hovedet. Ja. Altså, prøv ind på, og hun mærker ikke en skid. Nej. Åh, du griner. Okay. Vi sender Tina ud på B2, og så ordner vi to bare det her sammen. Vi har rigtig set. Hun er altså helt ophøjet. Det er sådan en hundmand, der må lide. Ja, det er. Hun snød mig jo i går. Nå. Da jeg havde lukket ind, så var hun nok gået ud igen. Ja. Og hun kan lige klemme sig hurtigt igen. Ja, så da jeg så skulle stå og vente på de andre, så kunne jeg høre, at hun tumlede rundt, og mor stod bare og spiste. De var jo ligeglade. Ja, ja. Men, der er der mad. Ja.